Biblioteket Lundby. Jeg har det, Brian Jensen. Ja. Har I fået klassefesten hjem på bog? Hvad har vi, siger du? Klassefesten hjem på bog. Om vi har den? Ja. Er det noget, du har bestilt? Nej. Er det noget med en film? Eller et eller andet, der hedder sådan? Ja. Det kan godt passe. Jeg tror ikke, at vi har nogen bog. Okay. Altså, der handler om... Så bare sige, vi ses, Om smukke. det. Så bare sige, vi ses, smukke. Har du hørt, der skulle findes sådan en? Nej, men I er jo bibliotek, så kan man jo få den på bog. Hvad siger du? I er et bibliotek, så kan man Ja. få den på bog. Det er da ikke sikkert. Hvis ikke den findes som bog, så kan man jo ikke få den. Men så må I lave det. Vel? Ved du hvad? Det er fint, du ringer. Vi har den ikke. Farvel. Okay.